Hej, og velkommen til den her første anmeldelse. Jeg har købt mig en klokke 18C fra KWA. Det sker man vel på en auktion. Og ja, jeg vil lige gå igennem det mest vigtige i den her pistol. Det er en på en semi og en fuldautomatisk blowback pistol. 2 sekunder. Og blowbacken er utrolig kraftig, og ja, det er bare skønt. Magasinet, det er noget af det der fylder allermest sådan rigtig i den. Og der kan være omkring 18 skud i, plus minus. Og man vil, men man kan jo købe high cap magasiner til den, og ekstra magasiner til det. Og den kan jo selvfølgelig på blowback gas, eller anden gas, om man vil. Men pistolen er utrolig solid. Og slæden heroppe, det er lavet metal. Resten det er ikke det der billige Kina plastik der, det er noget rigtig godt kvalitetsplastik, synes jeg i hvert fald. Og jeg har haft lidt knas med selector switchen her, der nogle gange lige hopper ud, simpelthen, men de skal trykke den ned igen. Og ja, og den ligger rigtig godt i hånden, og den skyder også rigtig godt, og den føles ligesom en rigtig håndvåben. Selvfølgelig er det jo ikke tæt på det, man mærker rigtigt, men det er derhen af. Den ligger godt tungt i hånden. Vejer omkring 730 gram. Og ja. Og der skulle være den her, der skulle bare være hop-up justeringen. Jeg kan sgu ikke lige helt finde det, så det. Så, men vi kan lige skille den ad. Så magasinet ud. Og så er der her den her lille en, der er der på hver side. Den skubber man nedad og trækker slæden frem af. Så er du bunden her. Kan jeg vise bunden her. Og så har vi også den her. Slæden her. Så tager man den her fjeder, den skubber man bare lidt og trækker lige så stille op. Og så kommer det nok det sværeste af det overhovedet, som faktisk er ret let. Og jeg skal også lige være på, at man ikke lige skubber for meget, men nu tager du udløb og endeløb, så skubber du frem. Nogle gange lige med lidt max, sådan. Og så vinkler du det. Nu er det så nemmere med så men så vinkler du yderløbet så meget du overhovedet kan, så trækker du bare op. Så har du den. Og det du lige har trukket op, det er yderløb og endeløb. Jeg ved så ikke om det her det hopper op, men der er i hvert fald på hele vejen igennem, og jeg ved sgu ikke lige om der er et eller andet der går ned og påvirker der, men jeg kan sgu i hvert fald ikke lige sige nogen kugle. Så der går ned og påvirker den, så vi skal lige få samlet den igen. Det samme det gælder jo bare det modsatte. Så vinkler du yderløbet ned, bare ned og tilbage. Fjederen, om man vil. Den der sidder sådan en lille bitte tap herinde, som du skal have det bagerste af fjeden ind på. Og det går lige til nogle forsøg. Så tager du underdelen. Her kan jeg bedst lige holde den på hovedet, men det. Så tager du den her, så er der nogle skinner du skal ramme med bagenden. Så fletter du den tilbage og tager ladegreb. Sådan. Så er magasin i, så er den klar. Selvfølgelig ikke helt, men
Jeg ved, hvad jeg mener. Og hvordan man fylder gas på. Og er der sikkert mange, der sådan rigtig har tænkt over. Men ikke bare kan hive den der af. Så er der sådan en lille kontakt her. Bunden af magasinen, den trykker man ned. Eller den hiver man opad. Og man skubber tappen af. Så er ventilen, Så er ventilen der. Og tager lige en blowback-gas. Ryste som altid. Sæt den her ned igen. Sådan. Og så fylder du bare normalt på, som du vil. Ryster og sætter i. Og når du skal tappe den på her igen, så trækker du bare op igen, som du gjorde for at få den af. I med den. Sådan, så sidder den. Og så trækker du den her fjerde, den trækker du helt ned. Til den giver et lille klik. Så tager du dine kugler. Jeg har ikke lige nogen speedloader ved hånden, så jeg fylder bare op her. Ned, og så fylder man bare lidt. Fylder. Det kan godt tage lidt tid. Men er man utrolig god til det. Og den er jo meget udbredt, den her pistol. Måske ikke lige 18C-modellen, men 17 og 19 og så videre. De bliver brugt meget tit. Det er den. Jeg synes i hvert fald, det er en utrolig solid pistol. Sådan, så der greb sådan den lidt. Og så kan vi lige lave en lille skydetest. Sætter vi den først lige på. Der har vi det problem, jeg snakkede om tidligere. Super. Sådan. Nogle af os, jeg skal i hvert fald lige trække tilbage. Og så lige switch den op på den nogle gange her. Så burde det meget gerne være let. Og blowbacken den er konstant og hård. Kommer det sjovt. Fuldautomatisk. Sådan. Jeg synes i hvert fald helt klart, at den her Glock, det er en rigtig god pistol. Og jeg kan i hvert fald klart anbefale den til andre. Og igen. Og ja, også bare lige for at vide, hvordan man får gassen ud. I stedet for bare at skyde, så er den her tab her, så trykker du. Jeg vil så ikke gøre det, fordi jeg regner med, at jeg skal skyde lidt mere. Men ellers så trykker du bare på den der, og så siger du ud af toppen. Der. Og så fiser al gassen ud. Så nu er det. Bye bye.